Velkommen til igen, Josef her, med en ny episode af julehyggen her i Munkstrup. Jeg har hoppet ned i min julehule igen. Dejlig lyd. Ah, det er skønt. Jeg elsker jul, det kan jeg lige så godt sige som det er. Jeg elsker jul, jeg elsker rigtig mange ting ved det. Jeg elsker maden, jeg elsker lysene, jeg elsker chokoladen, jeg elsker de her... Noget jeg rigtig højt elsker, det er det dekorative i julen. Har du tænkt over det? Altså, hvem har udtænkt den plan at have røde... Jeg ved, æbler, røde æbler til at ligge rundt omkring for at symbolisere julen? Jeg ved det ikke, men jeg tænker, det er skide godt tænkt. Det er hyggeligt. Hvor kommer vi fra? I dag er det altså 6. december, det vil sige, der var den. Jeg har meget svært ved at se, hvad det her skal symbolisere. Men det smager godt. Godt. I dag, så håber jeg virkelig, at vi har en lækker, dejlig gave til jer derude. Lad os se. Okay, en blød pakke. Dr. Denim bukser. Hvad står der her? Igen en rabatkode på 25% på klassiske Dr. Denim jeans modeller. Og det er altså Plenty, Kishi, Solitaire, Lexi, Moxie og Abel. Hvad står der mere? Og så i butikken. Så hvis du kunne være interesseret i nogle Dr. Denim klassiske modeller, Plenty, jeg ved, der er rigtig mange piger, der bruger dem, så kan du altså få 25% ved at bruge rabatkoden Dr. Denim 25. Og det er altså både på webshop og i butikken. Tænk over det. Ja, så må vi håbe, der er noget til os drenge en anden dag, ikke? Ja. Det var det for i dag. Vi ses igen i morgen.